Velkommen til vores nye serie, En tur i skuret. Det er det nye koncept, vi kommer til at køre her. Vi kommer til at have en masse mega nice mennesker her med nede i skuret, hvor vi skal føre en sindssyg træning og lære dem meget bedre at kende. Så hvis der er nogle helt specifikke mennesker, du gerne vil have, vi skal have med hernede i skuret, og et bestemt spørgsmål, du gerne vil have, vi stiller, så fyr det ned i kommentarfeltet, og ellers skal vi bare sige hej til vores første gæst. Det er en fyr, som I måske kender på YouTube i forvejen. Han laver noget, der hedder Gutterne, sammen med 6 andre drenge, og han er rigtig velkendt her på kanalen i forvejen. Det er faktisk ham, der laver mere eller mindre alt vores materiale, holder kameraet lige nu, indtil Kim tager over. Det er Benjamin Mand Nagel. Hej bro. Hvad så, bro? Velkommen til. Mange tak. Tilbage i skuret. Du har været der på gang før. Ja, vi kender jo faktisk hinanden rimelig godt. Ja, det synes jeg. Efterhånden. Det synes jeg. Men det er Benjamin, der er gæsten i vores første afsnit her af En Tur i Skuret. Og Benjamin, han har valgt, at vi skal træne bryst i dag. Store patter, ikke? Kæmpe patter. Kæmpe patter. Mader. Men inden vi kan træne bryst, så skal man som altid, når man er hernede i skuret, skal man ned og have noget drink, og man skal ned og hente, når man kan træne. Er du klar til det? Det har du efterhånden også prøvet på gang. Ja, ja, vi skal lige ned i et lille kælderrum der, og så skal vi have en lækker monster, ja, ja. Fordi de er altid stacked på lækker drikke. Altså, det er sådan, at når man kommer i løfteskuret, så er der monster. Sådan det. Ja, det skal vi have. Det skal vi have. Nu. Ush. Ja, det er også en del af charmet at være her. Helt blå. Ja. Okay. Det var den, der vandt i vores taste-test. Hvad skal du have? Jamen, så skal jeg have en hvid. Hvad skal Kim have? Hvad skal Kim have? Så kan man få sodavand. Du kan få sodavand. Ja. Oh, power. Ej, det er ikke konkurrence, det går ikke. Nej, så kan jeg ikke blive stor. Du skal have en squash light. Ja, for satan det. Det er monster. Altså, det var jer, der lærte også det der. Ja, ja. Vi tager begge to. Vi havde sådan en lille ting her, da vi trænede meget i skuret under lockdown. Vi har 2 melodier. Og så altså afslutte melodien med dåseåbningen. Og vi starter med dig. I må selv gætte, hvad det er for en intro. Okay. Er du klar? Yes. Okay! Hey. Naughty, naughty. You're teasing me, you naughty, naughty. Og så har vi 2. Men det er den simpleste, for jeg kan ikke finde det der beatbox til. Dit, dit, lidt, dit. Ej! Skål i måneder. Det er jo ren nostalgi, jo. Det smager lækkert. Ja, jeg har et spørgsmål til dig. Kom med det. Det første spørgsmål, jeg gerne vil spørge dig om, det er, eller stille dig, det er, hvor længe har du egentlig trænet? Jeg tror, jeg har trænet længere tid, end jeg mener, jeg har trænet. Altså, jeg føler, jeg har trænet i cirka 8 år, men jeg tror faktisk, jeg har trænet i 10 år. Okay. Men jeg startede lidt efter, lige omkring gymtiderne, 15 år eller sådan noget, nu er jeg 25. Så jeg tror, det er 10 års tid, jeg har trænet. Og så har jeg trænet taekwondo i 17. Jeg skal også til at sige, fordi du har jo trænet kampsport eller taekwondo i lang tid. Har sorte danbælter og hvad det hedder inden for det, ikke? Ret vigtigt til det. Jeg var Danmarksmester og Nordiskmester på landsholdet. Sejt. Så der har været træning på højt plan i rigtig, rigtig mange år. Men lige nu laver vi det der gym bro og brainy bro på både Instagram og TikTok, og jeg skal komme efter dig. Hvis I ikke følger med ind på Instagram, så skal I selvfølgelig følge Benjamin Mand Nagel derinde, og undertegnet Mikkel Doff. Og han elsker jo at træne både bryst og arme, ikke? Det er faktisk en træning. Hvad kan du allerbedst lide at træne? Jeg tror, jeg kan allerbedst lide at træne ryg. Men sådan en favoritøvelse for tiden, tror jeg faktisk, er bare flade dumbbell press, chest press. Det synes jeg bare er lækkert. Det føles godt, og man kan altid mærke et godt squeeze i patterne. Men sådan en yndlingsdag, det er nok, hvis jeg skulle træne ryg. Apropos dumbbell presses, så er det godt nok stang, vi skal lave i dag. Men vi skal jo, som en del af den her serie, der skal vi jo teste max i enten squat, bænk eller dødløft. Og Benjamin, han har valgt, at vi skal teste max bænkpres i dag, og det bliver med stang. Så det bliver super, super spændende. Og så laver vi sådan til det scoreboard for de forskellige gæster, der er med. Og Benjamin kommer til at lægge nummer 1 nu. Der er ikke andre lige nu. Det kommer nok til at gå hurtigt, men jeg ikke er nummer 1. Men jeg har været nummer 1. Men inden vi kan det, skal vi lige have noget grej, og så skal vi i gang med max ud herovre. Lad os gøre det. Altid løft i røde, ikke? Hvad løfter vi i? Rød skive. Sætning.
så har vi varmet op til at prøve at maxe ud af bænkpres. Benjamin han trænede padder for 2 dage siden, så han er lidt brugt i padtøjet. Men vi prøver at maxe ud på 120 og se hvor mange reps Benjamin kan få på den. Han håber på at få en enkelt. Må det ikke, den kommer op, og så må vi se, hvor mange jeg kan tage. Jeg er på diæt, skal op nu her om 2 uger. Så det er ikke, fordi min styrke den er på sit højeste. Så ser vi, hvordan det går, og så er der scoreboard. Jeg er også på cut, så det hjælper heller ikke. Vi skal have en enkelt. Jeg har taget 130 en gang. Jeg er ikke lige så stærk, som da jeg tog 130. Men 120 skal op. Det skal op. Det skal op. Kom om. Ja. Bare en. Ja. Jeg har et svagt røvhul i dag. Hvad sker der, mand? Det var godt nok pinligt, det der. Jeg har sgu ikke preppet mig selv ordentligt til at skulle køre en max. Nu gør du lige afsnittet stolt, ikke? Nu hvor den første gæst ikke engang kunne løfte det. Vi er nødt til lige at vise, hvordan vi gør her i skuret. Godt. Yep. Vi vil, kom. Godt. Løft. Kom, jeg er der. Hop. Kom. Der. Kom. Yes. Yeah. Bum, 5 stykker, mand. Så er vi her igen. Det her, prøv, det er til mig i hus. Jeg har aldrig vist mig så ynglig her på YouTube før. Det er en joke. 2 og 3. Let's go. Come on. Ja. Kom on. Ja da! Og så kom kanalen også på scoreboard. Hvis der I godt kunne tænke det, så lad os lige tage en revanche, hvor vi kommer lidt over 120 i bænk. Fordi jeg kan godt gøre det, og det skal jeg også se. Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got her pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Jeg er ynglig, Kim. Jeg er mit ynglige hjørne lige nu. Life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want a tour and put on for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us? Now they drop me the pin with the cord and they catch me running through the ordinance. Remember we couldn't afford the whip. Pushing the scraper, that shit was so ageless. We blowing on grapes for the flavors. All of a sudden we major, still independent but no label. For now I'm going hard enough that the streams will lead to a house by the bridge. Vi har kørt bænkpres, vi har kørt lidt military skulderpres. Vi skal til at lave nogle dips. Inden vi kommer videre, skal vi selvfølgelig snakke lidt mere om dig, Benjamin. Ja. Benjamin han er jo kendt for at lave YouTube. Han har lavet YouTube i rigtig, rigtig mange år. Der er sikkert mange af jer, der borgeren har set alle hans videoer derinde. Det skulle ikke undre mig, der er rigtig mange, der kan genkende ham, når vi hænger ud sammen med ham i hvert fald. Det er altid en oplevelse. Lidt mere om dig. Hvad er din baggrund inden for det her YouTube og influencer-verden? Jeg tror egentlig, jeg startede ud, fordi jeg følte, at folk sagde, at jeg var sjov. Og så følte jeg selv, at jeg var sjov. Og så ville jeg gerne dele det lidt, og sådan, jeg kunne godt lide at arbejde med kamera og hygge mig med det. Og så var der en kammerat, der foreslog at lave YouTube-videoer. Så tænkte jeg, at det kunne da være meget sjovt, og jeg kendte egentlig ikke nogen, der gjorde det, udover sådan dem, der har været i gang rigtig, rigtig lang tid. Og så besluttede jeg mig bare for at prøve det. Og så startede jeg lidt, og det var lidt flop. Og så holdt jeg en pause, og så startede jeg op igen, efter jeg var gået ud af gym. Og det er jo så ved at være lidt over syv år siden, så jeg tror, jeg lavede YouTube, ja. Sådan on and off, men fra jeg startede den her kanal, har jeg haft i gang 7 år, ikke? Har du haft en kanal mere eller? Ja, nej, det var den samme, men... Okay. Det var der, hvor jeg lavede det der lidt flop-agtigt. Så jeg ikke set flop? Ej, man kan ikke se det i videoen, det var rigtigt. Okay. Det var der, hvor man bare kun lavede Ask Me og sådan noget. Okay. Det var lidt, ja, det er lidt cringe. Men du er der en af OG's nu, er vi ikke enige om det? Jo, hvis man nævner YouTube, så er du der en af dem, man nævner. Jeg er i hvert fald en af dem, der har været i det længst tid. Ja. Jeg er ikke den største i Danmark overhovedet, men jeg er en af dem, der har været gang lige efter dem, som er sådan rigtige OG's. Okay. Så på den måde, så kender de også mig, men ja. Også fordi jeg har lavet det så lang tid også. Ja, det giver mening, fordi har den mængde følger nu, ikke? Jeg skulle også sige, fordi hvis man rammer den her milestone på 100.000, så ved folk, hvorfor sådan man er. Ja, jo. Så en god 7 år, og det åbnede sig egentlig bare op af, at jeg blev kaldt sjov, og så synes jeg, det var fedt at prøve at dyrke lidt videre i. Nu kommer det store spørgsmål. Bliver du genkendt på gaden? Ja. Det var et lille spørgsmål. Ja, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want a
Vi er næsten færdige med dagens træning og turen i skuret med Benjamin. Anden sidste øvelse her, det er, det plejer at være dumbbell flies, men nu er det blevet skive flies. I sindsen er sådan set det skive godt! Der er rigtig mange, der har svært ved at få kontakt til brystmuskulaturen, når de laver den her. Det er fordi deres fokus er på deres contraction. Det er fokus i stedet på at være på strækket, altså den excentriske del her. Og det er også noget, vi arbejder med sammen med Benjamin. Jeg træner med ham i fredags, hvor vi har øvet det her. Og hvis man så trækker brystet godt op her, og trækker skulderbladet tilbage, og virkelig fokuserer på at få et rigtig, rigtig, rigtig godt stræk, og mindre fokus på at contract i toppen, men faktisk stopper her omkring, hvor du har mest flex, og så kører ned igen, så får du rigtig, rigtig ømme. Yeah. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging and miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more. Det var alt for den her gang. Tusind tak til Benjamin for en vanvittig fed træning og en super fed tur i skuret. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at give et kæmpe like til videoen og husk at subscribe til vores kanal, så vi kan prøve til at lave endnu mere fedt content til jer. I skal selvfølgelig også huske at gå ned og kommentere, hvem der næste gang skal med herude i skuret og have en super fed træning, og vi skal lære bedre at kende. Og hvis der I har nogle flere spørgsmål til mig, som ikke blev besvaret i den her video, så hop ned og skriv det under den her video, så hopper jeg personligt ind fra min kanal og besvarer dit spørgsmål til den her video. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Vi ses.